Hej, sidder her, har lige været ude i blæsevejr. Vindene blæser, vindene renser, vindene, nymånen kaster energi på os. En energi, som får os til at mærke, hvad der ikke længere duer for os. Jeg skal prøve at sætte nogle helt jordiske ord på. Og så blev rensende vind, trommen selvfølgelig klar her i den her nymåne. Og den vil gerne hjælpe mig med at fortælle lidt om det nye shamanistiske forløb, jeg har skabt. Forløbet shamanistisk traumeforløsning er ikke, kan man sige, er nykanaliseret. Det handler om, at det er så vigtigt, at vi kommer ud af det her hoved. De nye vibrationer, som går på jorden lige nu, jeg kan høre, at trommen synger med. De nye vibrationer, som går på jorden nu, vil guide os til simpelthen at give slip på det mentale. Og det er rigtig svært for mig at forklare, hvordan, men det mentale, det læste, det belæste, det som ikke er visdom og erfaring indefra, det vil nok bryde lidt mere og mere ned, fordi der sker noget også med, at hjernen, den gamle måde at bruge hjernen på, forsvinder. Og det er på ingen måde farligt, fordi det handler om, at vi skal ind og mærke os frem. At lytte til de åbninger, der kommer nu også. Vores intuition, det kan ikke undgås, at den åbner mere og mere for de fleste mennesker. Og nogen skal selvfølgelig have lidt mere tid, og det er en fantastisk tid, hvor vi har så mange muligheder, men hvor det også kan være store udfordringer i, at faktisk alt, hvad vi har lært, skal transformeres til visdom og til energien indefra. Vi kan ingenting i de høje vibrationer, hvis ikke vi har energien med. Og det er også grunden til, at du bliver træt, eller ikke sover, og alt det her, som vi har været inde omkring for nylig. Det jeg så har skabt, det er et forløb, der hjælper os med at udleve de nye vibrationer. Mange af os har lært en masse om det heroppe fra. Og det er selvfølgelig også vigtigt, at vi lærer det heroppe fra, og mange har brug for den her forståelse. Men udfordringen er bare, at så længe vi går i hovedet, så længe er vi ikke frie i de nye energier. Det kan være rigtig svært at forstå, men at det maskuline, feminine, det indre bryllup simpelthen kommer fra hjertet. Ikke heropfra. Og det er det, man kalder, vi trækker himlen ned på jorden. Den smukkeste himmel i dig selv. Den smukkeste, guddommelige energi i dig selv. Den energi, der åbner dit hjerte. Den energi, der fortæller dig, hvad der er bedst for dig. Den energi, der guider dig hver eneste dag. Det kræver så også, at vi tør smide kontrollen, og at vi bruger trommerne til at komme godt ind i kroppen og i smerterne, og lytter til de svar, der kommer, og vi bliver mere og mere selvhelbredende. Og trommerne hjælper os virkelig med at komme ind og bruge vores kraft, vores intuition, og gøre alting lettere, så det faktisk bliver spændende processer, i stedet for processer, der spænder ben for os. Og det er jo igen os selv, der spænder ben for os. Så der vil være en masse indre rejser på modulerne, og du skal simpelthen trænes til at gå ind i dig selv og få alle svar fra dig selv. Og så skal du kunne gå ud og simpelthen hjælpe andre ind i deres egen sjælsbestemmelse. For det der med at gå ud, det virker ikke ret lang tid mere. Du bliver i hvert fald skidtet af det, og får det ikke godt. Så mærk godt efter, hvor du skal hen, og tag det med, du skal bruge. For den gamle mentale måde at studere på, det kan godt blive svært. Og jeg håber da selvfølgelig, at I får lov til at have glæde af det, så længe I kan. Men bare for at give en lille guidning i det,
så rejser vi ind i os selv, finder svar i os selv, rejser sammen, rejser med ind i vores medsøster eller bror på forløbet, og opdager, hvordan vi pludselig bare bliver ét. For det er det, vi er. Vi er ét med hinanden, så det arbejder i synergi, og al den visdom, vi skal bruge, vi har de fleste af os gået vejen, vi skal hente det indenfra. Og vi har masse, måske ubevidste for nogen, visdom liggende, som vi måske ikke har tur at stå frem i. Visdom, hvor vi, og det vil nymånen måske endda, får lige sådan et input, også vise os, at der ligger en del frygt på det at stå frem. En del frygt på at ture være den vi er. Og den aller værste skygge, det er frygten. Vi skal i hvert fald lære at favne alt, hvad der sker inde i os. Det kan være rigtig, lige fra kvalme til alt muligt mærkeligt, når de gamle, begrænsende tanker, mønstre, følelser kommer ind og spiser vores gode energi. Lige nøjagtigt der, hvor vi egentlig lige er klar, og vi ved godt, hvor vi skal hen. Vi ved godt i vores hjerter, hvad det er, vi er gode til. Så vi vil simpelthen ikke længere finde os i det. Det er nok er nok. Lad os træde frem som dem vi er, og arbejde med det, og i et smukt team af ikke alt for mange mennesker på et hold. Og det kommer til at foregå i det smukkeste ceremonitelt i min have. Ja, det bliver bare et rigtig dejligt ceremonirum, som jeg skaber lige om lidt. Så sig til, hvis du vil vide mere. Kig lidt på min hjemmeside. Og det kan være, og det er rigtigt, det er faktisk lidt svært at beskrive det vi skal, fordi når alting kommer indefra i nuet, så er det svært ikke kun at sætte de ord på, som man kender. Der vil være meget, som bare bliver aha-oplevelser, energetiske opgraderinger i os selv, i det vi skal bære energien hele tiden. Så det bliver smukt, det bliver godt, det bliver spændende, og jeg glæder mig til at se, hvem der skal med. Du får lige lidt tromme, og så håber jeg, at du mærker efter. Den rensende vind. Så lige nu, så kan du lige mærke, hvad nymånen gør ved dig. Hvad er det, den ønsker, du skal se ind i? Bedste nye begyndelse til dig fra Takanaya. Hej.